Hej, mig og Asbjørn. Vi er i gang med at gå ud på fodboldbanen, så... Ja, vi begynder bare lige her. Så I kan lige se os... Og prøv at se de her lækre fodboldhandsker. De er mega lækre. Synes de er mega lækre. Det er de. Altså, han har scoret... Jeg har kun scoret sådan 10 mål på ham. Men ja, han har skudt sådan 100. Men vi har lige fået aftensmad. Vi er godt med det nu. Vi har fået pizza. Jeg er faktisk ikke engang med. Okay, jeg er det ikke med pizza. Jeg skal have det sidste mål på min madpakke. Snyd. Vi er det vildeste YouTuber i hele verden. Det er Sejr bare. Han er den vildeste YouTuber i hele verden. I skal like og subscribe. Og så bliver I medlem. Og medlem, det vil sige... Altså, hvis man bliver medlem, så er man bare sej. hvis man bliver medlem af min YouTube-kanal, så er ikke noget andet. Så er man bare sej. Så er man bare sej, altså. Og der var lige en, der græd. Nej, der var lige en, der sagde noget, men det er lige meget. Det er lige meget. Og skal vi sætte det? Er I klar? Okay. Vi kommer nok til at sætte... Vi kommer nok til at sætte bolden. Altså nej, hvad hedder det nu? iPad, så I bare kan se sådan den. Vi kommer til at sætte den lige bag ved Sejr. Ja, så kan I se lidt... Undskyld, hvis det bliver sådan lidt dårligt, fordi jeg har kun en iPad til det. Ja, vi har kun en iPad til det. Han skal lige pludselig oplade til sin kamera. Ja, den har jeg så. Først. Goddag. Så. Nå, men jeg håber, I får en god klips. Så. Okay, så sætter vi den lige op, Sejr. Sæt lige op i krydset mindst 5 gange. Ja, vi sætter lige iPad'en op. Og hver gang man får 5 gange. hver gang man får skiftkasser, så skal vi lige bagpå. Det skal være her, Sejr. Sæt den her. Det er alle sammen. Det er også nu. Nej, jeg skal på det her falde den her. Og så har vi lige et skudforsøg. Så er det min tur, jeg gør. Ja, så det er Asbjørns tur. En bold, der skyder. Jeg skiller manden. Jeg skiller Sejr hver dag. Lige nu græder han faktisk. 1-1. Det er jo konkurrence, det her. Så Konkurrence, den der, som der vinder den her kamp, den vinder 600 milliarder kroner. Ja. Mindst. Og Ronaldo? Så det kan godt være, at vi kommer til at stå lige, fordi vi skal snart indenfor. Han missede! Nå, det er mig, der skal hente den. Det var Asbjørn. Det er mig, der skal hente den endda. Nej, jeg skal hente den! Står han derhenne i sit herlighed. Det var bare den bedste taktik i hele verden, jeg nogensinde har lavet. Ja, filmer bolden. Den skal vi hente. Den er helt derovre. Ja, men der var mål, ikke? Ja. 2-1. Jeg er glad for, at han skal hente den. Så jeg ved ikke, at man zoomer ind, når jeg har målehandsker på, men lige meget. Så vil du gerne lige zoome ud? Ja, så han glemte at zoome ud. Der. Undskyld, fordi der er græsplæne der. Bare rolig, vi er i gang igen. Undskyld, hvis jeg er sådan lidt snottet, fordi jeg har lidt polmali. Please like og subscribe. Ej, nej, hvis jeg skruer nu, ikke? Hvis Asbjørn han scorer, Så har jeg vundet. så går jeg alle sammen ned og liker. Ja, hvis jeg skruer nu, så har jeg vundet, så kan jeg alle sammen ned og like og subscribe. Fordi hvis I gør det, så bliver vi jo medlem, som tidligere har sagt. Og det er jo mega fedt. Det var så, I skal ned og subscribe. Ja, like. Og videoen er ikke færdig nu, bare fordi I tænker, nu har vi vundet. Vi tager lige den her af, og jeg skal bære den her. Og nu tager vi en ny en. Alle sammen. Det bliver mega spændende det her. Ja, jeg kommer faktisk fra Japan, hvis I vidste, jeg kommer fra Danmark. Danmark er det bedste land i hele verden. Det siger alle bare. Det siger
Alaba siger det. Han kommer der fra et andet land. Nå, hvis jeg scorer nu, Ja. så går I alle sammen nå at blive medlem. Det gør man bare lige med at trykke på den der. Den der røde knap. Den røde knap. Der står skal abonner på. Og så den klokke, som der ikke er noget. Den skal så lige... Den skal på. Lige skal dingle. Og så hver gang, så når han laver en video, så siger den en lyd. Så ved I, hvornår... Nej. Så gør vi det bare med mig. Hvis jeg skruer nu, så skal I i hvert fald gøre det. Esben, han er helt derinde. En peacemaker. Hvis I ikke liker den her video, så bare like næste video. Så I har jo altid tid til at se den her video igen. Men Esben, han blev klippet kort hår. Ja. Hvor var han nu? Jeg har ikke set mig. Ja, jeg har så på YouTube. Den måske sådan... Den har 5 visninger. Men så slettede vi kanalen. Ja, tak! Husk at subscribe og like. Og klokken. Høst. Vi er kongemennesker. Okay, sejr. Please, sejr. Filmer bare og så opad. Dartbolden. Oj. Så er han jo konge. Når Esben han scorer den her gang, så skal han lige bare. Så vi kan bare vise tak mange gange. Men husk nu, at Randers de vandt jo over Midtjylland i dag. Nej, det gjorde de ikke. Jo. Nej, jeg er Midtjylland, der vandt. Ja. Så Randers. I var Alle sammen undskyld. det er Midtjylland. Og så... Og videoen er snart færdig, men det er den ikke endnu. Så vi tager faktisk sidste tur. Og så skal I like videoen. Hvis jeg scorer nu, så giver I en et like, og jeg mener den her gang. Du skal ikke trille den ind til mig, men det tror jeg ikke, hvis du gør det. Men det må du ikke. Må det? Så du skal bare score, der er frit mål. Nej, sejr! Okay. Alligevel, nej, så det var sidste skud. Okay, vi tager et skud tilbage. Jeg følger lige sejr her. Så et skud mere, så skal sejr tage. Så skal lige slutte af med at score. Prøv at se, der er så Isak på hans trøje. sixpacken. Ui, man kan ikke se dem på YouTube. Du tror jeg faktisk godt, man kan. Så her. Her sejr. Vi har 50 pace. Det er 3 pæs, der. Ikke også? Alle sammen like den her video, hvis 3 pæs. Jeg kan lide den her. Like den her video, Hvis ikke vi har pæs, så ikke. Okay, det er det sidste skud, hvis han scorer. Og hvis han scorer, så bare konge. Jeg sætter den lige. Alle sammen, det her var sidste skud. Husk at like videoen. Hej.